Jeg hedder Puk og er daglig leder her i Puks hjemmehjælp. Det arbejde, vi laver her, det er, at vi hjælper ældre borgere med personlig pleje og praktisk hjælp. Udfordringen her hos os, det var, at vores medarbejdere skulle bruge en telefon hver morgen og nøgle, og de havde ikke mulighed for at vide præcis, hvor det var blevet lagt fra en forrige vagt. Det første, de skulle gøre, når de kom på arbejde, det var at gå rundt og lede, hvor lige deres telefon lå. Vi fandt ud af, at vi skulle finde en løsning. At vi har investeret i de her aflåste skab. Det har givet dem en ro og en rigtig god start på deres vagt. Vores medarbejdere kan komme ind og hente deres telefon og nøgle, og de ved, hvor den er, og den er opladt. De har kunnet koncentrere sig om det, de skulle, og det var det handlede om. Det er jo at komme ud og besøge borgerne. Den danske sundhedssektor er gennemdigitaliseret allerede. Data ligger på mainframes rundt omkring. Det er sådan, at en masse effektive medarbejdere faktisk bruger den data. De bevæger sig mellem den enkelte borger, plejehjem, sygehuse og lignende. Og der skal vi sikre, at den også kommer tilbage igen, og den bliver opbevaret på den rigtige måde efter arbejdsdagen. Det gør vi på de løsninger, vi har her, hvor vi har mulighed for både at aflåse dem og oplade dem, så de er klar til næste dag.